Jeg vil byde velkommen til programmet Naturligvis. Programmet, som hjælper dig til at se nye veje til opnåelse af et godt helbred. Sukkersyge eller diabetes 1 og 2 er et voksende problem. Og der er ca. 250.000 mennesker i Danmark, som har sukkersyge. Og der bruges 18 milliarder kroner på behandling af sukkersyge i Danmark. Så det skal vi se nærmere på her i programmet. De, der gennem årene har set DK4, vi må måske huske Carsten Vagn Hansen, som i en årrække delte ud af sin utrolige viden inden for sundhed. Og er der nogen, der skaber respekt og opmærksomhed, er det Carsten Vagn Hansen, fordi han på en topprofessionel og engageret måde kan forklare selv meget komplicerede forhold i kroppen, så alle forstår det. Og det er derfor en stor glæde, at jeg kan byde velkommen til læge Carsten Vagn Hansen, som jo har formået at leve problemfrit med diabetes 1 i 42 år. Jeg er Per Heisel. Jeg er uddannet heilpraktiker, som er en tysk naturmedicinsk uddannelse. Jeg har 15 års klinikeerfaring med klinik i Aalborg og Aarhus. Med programmerne Naturligvis vil jeg vise dig eksempler på muligheder uden for det etablerede behandlingssystem. Velkommen, Carsten. Tak skal du have. Rigtig godt, du kunne komme. Gerne. Vi skal snakke lidt om sukkersyge, om diabetes 1 og 2 i dag. Og både diabetes 1 og 2 er jo et voksende problem. Hvorfor tror du, hvorfor er det det? Jamen det har helt oplagt noget med vores livsstil at gøre. Ja. Nu er der 2 forskellige slags diabetes. Der er type 1, hvor man mangler insulin, fordi man har ødelagt sine egne insulinproducerende celler i bugspytkirtlen. Det er immunsystemet, der har fejlreageret og gået i overreaktion. Og det har meget at gøre med, om man har spist rigtigt, om man har fået for meget let fordøjeligt sukker og hvidt mel og den slags, som så har gjort, at tarmen er blevet mere eller mindre utæt. Så man optager ting, der ikke skulle være derinde, så bliver immunsystemet overstimuleret. Og hvis man så mangler D-vitamin, så går det helt galt. D-vitamin er jo ikke kun et vitamin, det er også et hormon. Og det er jo noget, vi får fra solen, men vi kan kun danne nok af det om sommeren. Det vil sige fra maj til august, der kan vi godt klare os med at få sol på huden, men resten af året har vi nødt til at tage det som tilskud. Og det har man ikke været opmærksom på herhjemme. Og de anbefalede mængder er langt for små. Jo længere mod nord man kommer, jo flere sygdomme har vi af den her type. Ja. Og det er måske også derfor, at der er flere tilfælde af diabetes 1 om vinteren. Ja, så det går hænge sammen med D-vitamin. Det er rigtigt. Ja. Det er et meget vigtigt vitamin for alle at få nok af. Og så er der den anden type 2 diabetes, som jo er endnu mere en livsstilssygdom. Fordi det er noget, der kommer, hvis man spiser for meget, bevæger sig for lidt, og derved bliver for overvægtig og spiser forkert. Motionen, altså det, at man bruger sin krop nok, det er faktisk nok det vigtigste. For så længe folk er rigtig legemligt aktive, så får de faktisk ikke type 2 diabetes. Nej. Men når de begynder at sidde for meget og ikke røre sig ordentligt, og så oven i købet måske altså spiser for meget og forkert, så falder hammeren. Der er mange, der har det i familien. Det er delvis arvelige ting, det her. Ja. Men generne, som styrer, om vi får det ene og det andet, det er faktisk ikke dem, der styrer. Generne bliver styret fra cellemembranen. Cellernes vægge har nogle små modtagesteder, og sender så beskeder ind til cellekernen, hvor vores DNA sidder, der får cellen til at lave det, den skal. Ja. Og cellemembranen har en masse små modtagesteder, som påvirkes af det, vi spiser, at det vi bliver udsat for af bestråling og elektromagnetisk bestråling for eksempel, og alt hvad der kommer fra hjernen også. Vores sind påvirker hver eneste celle i kroppen, og derfor det spiller en meget stor rolle, hvilken livsstil man har for, hvad man får af sygdommen. Og der er så type 2 diabetes nok den mest klare eksempel på det her. Og det er en sygdom, der kan kureres, hvis man vender bøtten og begynder at spise sundt, får masser af motion, tabe sig til en fornuftig niveau og få styr på sit liv i det hele taget. Og det er langt bedre idé at sætte sig ind i det, end bare at få nogle piller inde hos lægen. Ja, bestemt. Hvad skal man tænke på rent vitamin-mineralmæssigt
måske også fedtstofsmæssigt, hvis man har diabetes 1? Diabetes 1, det er jo altså først og fremmest immunsystemet, der skal fungere ordentligt. Og der skal man altså spise ordentligt. Ikke have noget, der alt for hurtigt bliver omsat nede i maven og tarmene til sukker. Det vil sige alt det hvide, ikke? Ja. Hvidt sukker, hvidt mel, hvid pasta og så videre. Så skal man sørge for også at få en masse grøntsager, fordi grøntsagerne indeholder en masse stoffer, som vi har vældig meget brug for i vores krop. Og det er også vigtigt, at vi har den rigtige tarmbakterieflora, det vil sige sammensætning af bakterierne i tarmene. Den skal være i orden. Det skal helst være af typen mælkesyrebakterier, og altså sunde bakterier, for de vedligeholder et sundt immunforsvar og sørger for, at tarmen er tæt, så vi ikke optager noget, vi ikke skal have ind. Og hvad er vitaminer? Der er altså D-vitamin nok det mest vigtige. Derudover er C-vitamin meget vigtigt for diabetikere. Der er absolut meget, der tyder på, at mangel på C-vitamin, det er med til at øge risikoen for komplikationer til diabetes. Det, som de fleste jo frygter, at man får amputeret sine ben, og øjnene ikke dur længere, og nyrerne går i stå, og så videre. Der er jo meget skræmsel omkring diabetes, og det er også en helt reel risiko, der er, hvis ikke man passer det ordentligt, og det vil sige sørge for at overholde de spilleregler, der er for enhver sygdom. Jeg har altså været heldig også. Jeg har nu haft diabetes i 50 år. Ja, og det har været godt for mig som læge, fordi så har man bedre forståelse for sine patienter, når man selv har haft ørerne i maskinen. Men grunden til, at jeg sidder her i dag, det er jo så nok, at jeg dels har passet det rimeligt, og dels har også sørget for at tage de rigtige kosttilskud. Og der er altså ikke kun 3 ting, det er mange forskellige ting, kroppen har brug for. Og diabetikere, de mister flere næringsstoffer på grund af deres sygdom end andre, med urin, med afføring og så videre. Så det er altså meget vigtigt, at diabetikere sætter sig ind i, hvad de skal tage af kosttilskud. Hvor kan de gøre det henne? Hvor vil du anbefale, at man får den viden? Jeg vil anbefale, at man læser på tingene. Og der ligger jo på internettet en hel masse forskellige ting om det. Ja. Jeg har jo selv en internetside, der hedder radiodoktoren.dk. Ja. Og jeg har også skrevet en bog om diabetes. Det er nu om type 2-diabetes. Ja, det er om type 2-diabetes, den her. Ja. Og så den sidste, du har lavet her, hvad fejler du i grunden? Ja, det er en rigtig god grundbog, fordi den fortæller nemlig om de der mekanismer, der bliver sat i gang i kroppen, hvis man ikke lever efter de regler, der er for sundhed. Ja. Så den kan man garanteret blive klogere af. Og det er så ikke sådan en, der truer og skræmmer. Det er en, der oplyser om, hvad man selv har af muligheder. Det er jo utrolig vigtigt, at man ikke bare lader sig behandle. At man ikke får behandlet sine symptomer og sine sygdomme, men at man går efter årsagen til, at man har fået dem. Så har man en chance for at få et rigtig godt og langt liv med diabetes. Men insulin kan vi jo ikke undvære. Og der er så flere muligheder at få insulin på, når vi har diabetes 1. Og der ved jeg, at du er gået over til et pumpesystem. Ja, fra starten af skulle jeg bruge kanyler, som jeg selv skulle slibe, og sprøjter, der stod i sprit, og der skulle tages op. Ja. Og så trak man op fra sådan et glas for at sprøjte sig ind med det her slagsvær ind igennem hovedet. Okay. Så kom på et eller andet tidspunkt de små kanyler og sprøjter, og jeg startede længe før de her insulinpenne blev opfundet med at tage insulin 4 gange om dagen, for jeg fandt ud af, at det gav mig meget mere stabilt blodsukker. Nu her de sidste par år, der har jeg da nok mærket til, at det er kommet nogle komplikationer af forskellige art, men det har jeg så fået sat på plads. Blandt andet ved hjælp af min insulinpumpe, som sidder her på min mave, og så gør man det, at man indstiller den helt rigtigt efter, hvor meget kulhydrat man får, det vil sige det, der bliver til sukker i blodet, og hvordan ens blodsukker er også. Det er ikke mindst vigtigt at måle sit blodsukker. I dag har vi jo de her små måleapparater med en strimmel, man kan stikke ind i, og så ved man i løbet af 5 sekunder, hvad ens blodsukker er. Ja. Så det er meget enkelt at gøre, og det er ikke noget, der gør ondt.
Nej. Så derfor, det skal man altså gøre. Og man kan heller ikke have sådan en pumpe her, uden at måle sit blodsukker 4 gange om dagen. Nej, det kan man ikke, nej. Nej, men det bliver rutine. Det er fuldstændig som at børste tænder eller noget andet, ikke? Jo. Så det har været en meget god hjælp. Det lykkedes mig at få et fuldstændig normalt sukkerindhold i blodet ved hjælp af den her pumpe. Så det kan være, at jeg lever nogle år endnu. Det må vi håbe. Ja, det må vi håbe, Carsten. Men det er klart, at kosten påvirker det, og motion vil også påvirke det, men tankerne vil også påvirke det. Stress ved vi også påvirker det. Det gør det. Øget mængde kortisol. Det gør det helt sikkert. Ja. For vi ved, at vores tanker, de går ned og påvirker hver eneste celle inde i kroppen. Og hvis vi har negative tanker og stresset hele tiden, så rusker vi hver eneste celle og får den til at fejlfungere. Så det er så meget, meget vigtigt også at have det psykiske med i hele den plan, man har for at kunne leve et sundt og et godt liv. Ja, lige præcis. Hvis vi lige prøver at switche over til diabetes 2. Førhen kaldte man det jo gammelmandssukkersyge, men i dag ser man det helt ned til 10-årsalderen. Ja, man kan få det gør man. Og det er simpelthen fordi, det hænger sammen med, at man spiser forkert og bliver for overvægtig og bevæger sig for lidt. Ja. Det er det grundlæggende. Og der er det jo så dejligt med type 2-diabetes, at i næsten samtlige tilfælde kan man faktisk kurere det ved at sørge for at spise sundt, tabe sig til et rimeligt, normalt niveau og sørge for at få masser af motion hver dag. Og så i øvrigt måske have de fornuftige kosttilskud, der kan hjælpe til, at insulinen fungerer i kroppen. For ved type 2-diabetes, der danner man selv nok insulin. De første mange år i hvert fald. Men insulinen virker ikke ordentligt i kroppen. Man er blevet modstandsdygtig over for den. Derfor skal der mere og mere til. Og så til sidst, så går det også i stykker, om jeg så må sige. Så kan man blive nødt til også at få insulin, selvom man har type 2-diabetes. Ja. Og især de yngre, normalvægtige med type 2-diabetes, de kan ikke undvære at få insulin. De får det rigtig godt bagefter. Ja. Men det handler om at få den insulin til at fungere ordentligt. Og det er altså kost og motion igen vigtigt. Præcis. Ved man, hvorfor cellerne bliver resistente? Hvorfor de ikke modtager insulin, og ikke åbner døren til cellerne? Det ved man ganske udmærket. Okay. Når man spiser et eller andet, der hurtigt bliver til sukker nede i maven og tarmene, for eksempel et stykke franskbrød, der går 5 minutter, så er det druesukker. Ja. Ikke? Det går lynhurtigt ind i blodet, og sparker bugspytkirtlen bagi, så den laver en masse insulin. Tænker, nu kommer der en masse mad. Så laver den en masse insulin, og samtidig kommer der tarmhormoner, der også sparker bugspytkirtlen bagi. Og de to ting til sammen, det får blodsukkeret til at stige meget hurtigt. Ja. Og så danner man ekstra meget insulin, fordi kroppen mærker, der er brug for mere insulin. Og så rasler blodsukkeret ned efter nogle timer igen. Men den der meget kraftige blodsukkerstigning og den ekstra insulin, man danner, det kan virke så voldsomt, at kroppen modreagerer. Okay. Og så insulinen ikke virker ordentligt. Man kalder det enten nedsat insulinfølsomhed eller øget insulinresistens. Det sidste er nok sådan et mere lægeagtigt ord. Ikke? Ja. Men man kan ændre på det ved at spise sundt, så man ikke får den der sukkerbelastning hele tiden. Og overvægten, den kommer af, at når du har meget sukker i blodet, så vil insulinen sørge for at få det ind i cellerne. Og når det er derinde, hvis ikke det bliver brændt af ved motion, så sætter det sig som fedt. Nemlig. Og først og fremmest på maven. Ja. Og så er man altså virkelig på den. Ja. Præcis. Ja. Hvilke signaler, hvad skal man være opmærksom på, hvis man sådan kunne være lidt føler man kunne være lidt i faregruppen for at have diabetes 2? Hvad er det for signaler, man skal der er en række klare signaler. Man skal tit af med vandet i reglen. Der kan være hudkløe. Og stor tørst. Træthed, tørst. Det er nok altså kløe i huden. Ja. Små sår, der ikke vil læges. Ja. Der er en række advarselssignaler, og dem må man reagere på. Og det er også vigtigt, at lægen spørger om de rigtige ting, når man kommer og ikke har det så godt. Og der er det nemlig en vældig risiko for, at der er diabetes eller for højt blodtryk. Det er 2 folkesygdomme, som er uhyggeligt almindelige. Yeah. Jeg har så også stillet diagnosen på en lidt anderledes måde nogle gange. Det har været mænd med sorte sko.
Ja. Hvis de har små pletter på skoene, som er krystalliseret sukker fra urinen, mænd står op og tisser, og så ryger der jo dråber ud over kanten. Der har jeg stillet diagnosen nogle gange, simpelthen bare ved at kigge på deres sko. Okay. Ja, der kan man bare se, at man skal være opmærksom på det hele, hva'? Ja. Jo, men det er vigtigt. I dag er der jo mange læger, der sidder og kigger ind i deres computerskærm, mens patienten sidder ved siden af. Det går altså ikke. Man er nødt til at se på sin patient og røre ved dem, og også tage sokkerne af dem for den sags skyld, fordi fødderne er jo et sårbart område ved diabetes. Det skal man passe ekstra meget på. Ja. Jeg synes, kunne du ikke lige prøve at repetere, hvad er det for vitaminer og mineraler, og hvad man sådan ligesom skal vægte i den her sammenhæng? Altså, D-vitaminet var åbenlyst. Ja, altså sådan noget som krom er vigtigt. Ja. Det er blodsukkerstabiliserende. Og det er også, hvis man sørger for at få nogle fede syre, altså af sunde fedtsyre, for eksempel hørfrøolie, fiskeolie osv. Det er meget nødvendigt også for at tøjle den der overappetit, som mange har også. Mm. Og så er det nødvendigt med C-vitamin. Ja. Og magnesium nævnte du vist også. Det er nemlig meget vigtigt, også i forebyggelsen af at få det. Mange mennesker mangler magnesium, fordi de koger og steger deres mad og bliver fyldt med medicin og drikker sodavand og spiser hvidt sukker og den slags. Så kommer man uvægerligt til at miste mere, end man kan få ind. Ja. Også fordi mange mennesker spiser alt for lidt grøntsager, der jo også indeholder en hel del magnesium. Ja. Ja. Så det skal man altså virkelig være godt forsynet med. Mm. Hvis man mangler magnesium, hvad betyder det så? Kramper? Ja, det gør det. Altså, magnesium har en kæmpe betydning for nervesystemet, hvor et meget almindeligt symptom, som det er, at man får kramper om natten i benene, det skyldes næsten altid magnesiummangel. Magnesium er også vigtigt for hjertets rytme, for eksempel. Det er vigtigt for immunsystemet, det er vigtigt for immunforsvaret. Altså, det er jo et orkester af ting, vi har brug for inde i kroppen, for at den skal fungere ordentligt. Og mangler vi bare én ting, så kan vi altså godt risikere at blive syge af det. Det kan vi altså. Og det er jo ikke sådan problemfrit med vores vitaminer og mineraler. Det er jo lidt mere besværligt her. Du har skrevet i din bog, jeg kan ikke lade være med lige at læse det op. Jeg synes, det er meget spændende. Du skriver, den eneste grund til at fjerne et tilskud fra det amerikanske marked, er, at det er farligt at indtage. I Danmark bliver et kosttilskud fjernet fra markedet, hvis det er mærket med, at det kan forebygge, mildne eller helbrede en sygdom. Ja, det er så vi får ikke meget hjælp jo for ligesom at blive guidet den vej. Man skal opsøge det selv af folk, der har forstand på det. Ja, og det er kedeligt hele den udvikling, vi har haft i Europa, fordi EU's love på fødevare- og lægemiddelområdet, de er indrettet efter medicinalindustriens behov, og folk skal helst ikke vide, at de kan have gavn af at tage nogle naturlige ting, og det er næsten farligt at tage vitaminer og mineraler og så videre, og det er fuldstændig forkert. Der er ikke døde nogen af vitaminer og mineraler i Danmark de sidste en mands minde. Nej. Ikke? I USA der er der i løbet af 10 år døde 25 mennesker, måske af at tage kosttilskud. Ja. Det siger noget andet, og så kan man sammenligne med lægemidler. Ja. Ikke? Ja. Det er den 4. hyppigste dødsårsag i USA, alene bivirkninger af lægemidler. Og det har man altså ikke, hvis man spiser sin kosttilskud med rimelig dosis og ikke vildt overdoserer, så bliver man ikke syg eller dårligere, end man bliver mere rask. Ja. Det er uhyre sjældent, at de gør skade. Ja, bestemt. Og derfor er det vigtigt at sætte sig ind i, hvad det er, man kan have gavn af. Og også måske en gang imellem have gavn af at få målt indholdet i kroppen af de forskellige vitaminer og mineraler. Især mineralerne er det jo sådan en mulighed, at man for eksempel kan få foretaget en håranalyse. Ja. Hårene indeholder jo de mineraler, vi har, så der kan man godt have en rimelig hjælp. Men skal det være helt rigtigt, så er det altså bedre med en mere grundig analyse. Det laver de blandt andet i Tyskland og Sverige. Der sender de læger i Danmark, der er interesseret i de her ting, blandt andet de ortomolekylære læger, de sender jo deres blodprøver til USA, Tyskland, Sverige for at få det ordentligt undersøgt. Præcis. Og det er altså en god investering. Ja. Det er lidt dyrt at gå til de der undersøgelser, men prøv at tænke på, hvad man giver, hvis man skal have sin bil til service. Det er rigtigt. Der er også homøopatiske midler, vil jeg lige sige, som også bidrager. Ja. Man kan få pankreas, altså bugspytkirtlen i homeopatisk form, som ligesom
beliver hele strukturen i bugspytkirtlen. Og så er der en række urter, også homeopatiske, men også urter i sig selv er også vigtige. Homeopatisk medicin har mange rigtig gode virkninger. Det er fordi homeopatiske midler indeholder de svingninger, som vores celler har brug for til at fungere ordentligt. Lige præcis. Det er sådan det er informationsmedicin. Det er hjælp til selvhjælp. Ja. Det er jo det. Men altså, vi skal vel også tale antiinflammatoriske ting, som C-vitamin og selen og E-vitamin og disse ting. Hvis vi ikke får nok af det, så vil sådan en diabetes jo ofte kunne udløse overforkalkninger. Det kan det der. Inflammation, det er en grundårsag til rigtig mange svære sygdomme, blandt andet også kræft og overforkalkning og så videre. Og inflammation, det er betændelsestilstande. Ikke nødvendigvis med bakterier og virus, men det kan det udmærket godt være. Og hvis man har for meget sukker i sin kost og dermed i blodet, så øger man inflammationen. Ja. Og det gælder også for en lang række andre kedelige ting, blandt andet margarine og tobaksrøg må vi heller ikke glemme. Nej, den skal også med. Det var først, da man opfandt cigaretterne, margarinen og det hvide sukker, at folk begyndte at dø af kræft og blodpropper i Danmark. Er det rigtigt? Ja. Vi skal tilbage før 1. verdenskrig. Det var der, man opfandt margarinen og cigaretterne og gjorde sukkeret hvidt. Ja. Dengang var der kun 2% af danskerne, der fik kræft og blodpropper. Ja. I dag dør 2/3 af befolkningen af det. Ja. Og der er slet ingen tvivl om, at det er sådan noget grundlæggende, og det er inflammationen, vi kommer tilbage til. Ja. De der betændelsesforandringer, dem skal vi modvirke, og de kan også godt have med bakterier at gøre. Vi ved for eksempel, at i overforkalkningen, hvis man tager de plader, der sidder inde i pulsårene ud og undersøger dem, så er de fyldt med bakterier. Mm-hmm. Og de bakterier er nøjagtigt det samme, som vi har i munden. I betændte tandrødder, paradentose, de går lige i blodet og går ind og sætter sig i overhinderne. Og hvis man så ikke har nok antioxidanter, for det er en oxidation, en iltning, forharskning, der sker derinde, så går det galt. Så vil også det kolesterol, vi har i blodet, kunne sætte sig i de her forkalkninger. Ja. Men så længe man får nok antioxidanter, og der er C-vitamin det vigtigste, og vand er et andet meget vigtigt antioxidant, for vand, der er ordentligt vand, indeholder ekstra elektroner, og oxidationen, det er, at ilten stjæler elektroner fra cellerne. Ja. Giver vi det tilbage igen, så vil der ikke ske den harskning, og så vil kolesterol være yderst gavnligt. Det er jo yderst gavnligt. Altså, yderst gavnligt. Ja, det er blandt andet det, der hjælper os ved infektioner, altså ved influenza, lungebetændelser og hvad ved jeg. Har man lavt kolesterol, så vil man have en væsentlig større risiko for at dø, hvis man får en betændelsestilstand. Ja. Og mange gange så bliver man medicineret ned under 4 ja, til 3. Ja, det er helt ved siden af. Ja. Folk med for lavt kolesterol, de har ingen modstandskraft, og de dør jo også ofte af nogle underlige, unaturlige metoder ved mord og ulykker og så videre. Og så mister de humøret og potensen og 200 andre vigtige ting. Det er fuldstændig vanvittigt, at man tænker kolesterol. Ja. Man skal gøre det, hvis man har for højt kolesterol. Man skal tænke på, om det kan være kosten, der er grunden til det. Ja. Eller om man er syg. Ja. Grunden til, at vi får højt kolesterol, det er, at vi har brug for det til at bekæmpe sygdom med. Ja, præcis. Og ellers, jeg synes også lige, vi skal nævne Uffe Ravnsgaards bog omkring kolesterol, som er enormt informativ omkring det. Ja, det hedder, hvorfor et højt kolesteroltal er nyttigt. Ja, ja. Det er værd at læse. Ja, for Ravnsgaard er ikke en hvilken som helst mand. Nej. Han er højvidenskabelig i sin tilgang til alt det om kolesterol. Og han klæder hele den fupforskning, der har været omkring det af. Ja, lige præcis. Man skal passe meget på, hvis man... Han skriver på forsiden, at ældre mennesker med højt kolesteroltal lever længere end ældre mennesker med lavt kolesterol. Det er også fuldstændig korrekt, ja. Det er meget tankevækkende i hele debatten. I hvert fald det, man hører mest om. Men med overforkalkning, der er det altså inflammationen, vi skal bekæmpe ved at spise ordentligt og få de rigtige kosttilskud igen. E-vitamin for eksempel, det modvirker i den grad overforkalkning, og det kan fjerne allerede opstået overforkalkning, hvis man får det blandede E-vitaminer. Fordi det er nogle specielle af E-vitaminer, der hedder tokotrienoler. Det kan man måle sig til ved at ultralydsscanne årene. Kan man se, at forkalkningen bliver mindre og mindre, når man får dem. Hvidløg gør det også. Ja.
Der er rigtig meget i naturen, som kan hjælpe os til at modvirke overforkalkning. Ja. Omega-3-fedtsyrene skal vi vel også lige have med. Ja, dem skal vi bestemt også. Ja. De er også meget vigtige for hjertets rytme, og for at hjertet har det godt i det hele taget. Ja. Så der er rigtig meget, man selv kan gøre. Og hvis man nu har fået rigtig svær overforkalkning, så er der jo et stof, der hedder EDTA, som man kan hælde direkte ind i pulsårene. Det er der nogle få læger i Danmark, der gør, de der ortomolekylære læger. Og det koster omkring en 20-25.000 for sådan en serie. Men der kan man altså se, at symptomer på hjertekramper og så videre forsvinder, når man får den der tur. Så kan man sige, 25.000, det er mange penge. Men skal man ud og købe en bil, så regner man det overhovedet ikke. Og jeg mener, at man skal også sørge for at investere i sin egen sundhed. Ja, det skal vi altså. Vi skal investere i os selv. Det bliver vi nødt til. Carsten, vi kunne snakke meget længere. Ja, tak. Tiden begrænser os. Det var vildt spændende. Tusind tak, fordi du kom. Selv tak. Et ordsprog siger, at sundhed er ikke alt, men uden sundhed er alt intet. Carsten Vagn Hansen er et omvandrende leksikon, som jo har set mulighederne i de komplementære behandlingsformer, og som på egen krop har bevist, at det virker. Der er uden tvivl en sammenhæng mellem angst, frygt, føle sig truet og insulinresistens. Fordi det, der sker, er, at en kirtel i hovedet, som hedder amygdala, udsender faresignaler, som udløser en mængde af neurokemiske reaktioner i kroppen. Blandt andet aktiveres det, man kalder HPA-aksen. Det står for hypotalamus, hypofyse og binyrerne, som på et øjeblik forbereder kroppen til handling. Stresshormonerne adrenalin og specielt langtidsstresshormonet kortisol pumpes ud i blodet, og blodsukkerniveauet stiger og forbereder os til kamp eller flugt. Puls og blodtryk stiger, blodet løber væk fra fordøjelsesorganerne, det er ikke vigtigt at fordøje, når bjørnen står lige foran os, og ud til arme og ben og op til hovedet, specielt til den primitive urhjerne, hvorfra vi handler spontant, hurtigt og effektivt, uden den mere analyserende del. Er man i en sådan tilstand i længere tid, er det ligegyldigt, om det er en reel fare udefra eller blot i tankerne, så reagerer kroppen præcis på samme måde. Det er lige alvorligt, fordi cellerne ikke længere kan optage sukkeret, glykosen, og sammenhængen mellem stress og sukkersyge er nogen realitet. Så husk, så meget ro og balance som muligt, jævnligt motion og balanceret kost, så er du svær at vælte af pinden. Og har du forslag eller kommentarer til udsendelsen, er du meget velkommen til at skrive til naturligvis@dk4.dk. Og med disse ord vil jeg sige tak, fordi du så med, og på gensyn.